Hej og velkommen til endnu en fredagsvideo. Det vil være et stykke tid siden, men sådan er det jo, når man bliver ramt af corona og virkeligheden. I dag der vil jeg snakke om et regnestykke. Jeg har også taget min matematik-t-shirt på i dagens anledning. Men det er et regnestykke, jeg har brugt, når jeg har været ude og snakke med unge mennesker om det at være robust. Og jeg tænker, at Katja ville kunne kende den med fra sin klasse i 4B, hvor vi faktisk også har brugt den til at snakke om det at tillægge betydning til andres handling. Regnestykket ser sådan her ud. Det består af, at vi har et fakta. Det er noget, andre gør. Det er, at der sker noget. Plus, det tillægger vi en eller anden form for betydning. Altså det, der sker herover. Og alt efter, hvilken betydning vi tillægger de her ting her, så kommer vi i en eller anden tilstand. Og den tilstand, det kunne være sådan, at vi bliver sure, eller vi bliver irriteret. Men det kunne også være, at vi bliver glad. Så fakta plus betydning giver os en eller anden tilstand. Fakta, det har vi ikke kontrol over. Det er ting, der sker. Det er det, andre gør. Det kunne være vejret. Og det kunne være teenagehjerner. Bare lige for at tage nogle eksempler. Det kunne være mange, mange forskellige ting. Men altså, fælles for det, det er, at det ikke er noget, vi har kontrol over. Til gengæld, hvis vi kigger på den her betydningen, den kan man jo styre til en vis grad. Fordi at man kan jo vælge at tillægge de her faktorer nogle forskellige betydninger. Og man kan jo vælge at sige, at det er en mega fed udfordring. Jeg tager bare et eksempel. Det kunne være, at der kommer en leder og siger til dig, at du skal ned og have musik i første klasse. Der kunne man enten tage et tillæg til den betydning, at det er kun noget, han gør for at genere mig. Eller man kunne også tillægge til den betydning, at det bliver en fed udfordring. Alt efter hvilken betydning jeg tillægger det her, kommer jeg i en tilstand. Jeg bliver også selv nogle gange ramt af det her, ikke? At man får tillagt noget en betydning, som gør, at man kommer i en tilstand, der gør en, at man bliver sådan lidt irriteret. Man kan sige, at den her uge, der har været, rigtig, rigtig dejligt. Men fakta er også bare, at det har blæst en pelikan hver eneste dag. Det er stormet fra øst og sydøst, hvilket betyder, at når jeg cykler hjem, så har jeg modvind hele vejen. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Sådan er det. Men jeg kan vælge at lægge det i en eller anden form for betydning. Og nogle dage, så tænker jeg, åh, hvor er det irriterende. Og det gør altså bare, at min cykeltur den bliver noget mere anstrengende. Men jeg kan også lægge den betydning, at okay, nu er der godt nok mulighed for at få nogle flere watt i benene. Og det giver mig så en anden tilstand. En anden en, man kunne løbe ind i, sådan fra den dagligdag, vi står i, og som jeg selv står i, når jeg er nede i 7. klasse, det er, at børn jo har svært ved at holde koncentrationen specielt lang tid ad gang. Og når de mister koncentrationen, så finder de på nogle andre ting at gøre, og det kan være at hente vand, eller begynde at snakke, eller nogle af de andre ting, vi kender alt for godt til. Og det kunne også være, at jeg tillægger en vis betydning. Nogle gange så tillægger man den betydning, at de er kun ude på at spolere min geniale undervisning. Hvilket giver en eller anden form for tilstand. Men nogle gange kunne man også bare tillægge det den betydning, at det er teenager, eller det er børn, vi har med at gøre. De gør det ikke med vilje. Det vil medføre en anden tilstand. Ofte er det jo faktisk sådan, at vi ikke er klar over, hvad folks intentioner er. Vi vælger at tillægge folks handlinger nogle intentioner. Og faktisk er det lidt sådan, at vi rigtig mange gange tænker, at folk de vælger os noget negativt. Men man kunne øve sig selv i at tillægge noget andre betydninger, nogle andre intentioner, end noget, der er negativt. Og derved
være med til at styre, hvilken tilstand man vil være i. Man kunne jo også blive mere klar på, hvad folks intentioner egentlig er. Og det snakkede jeg rigtig meget med dem nede i 4B om. For der handler det simpelthen om at kommunikere. Og så hvis man er i tvivl, så spørg. Hvad mener du egentlig med det her? Det er svært at spørge regnvejret, hvorfor det regner. Men når andre folk gør noget. Og så, så får man altid den der, ja, det lyder da lidt nok. Det kan jo være, der sker noget, hvor... Og det måtte, altså, og det er virkelig, virkelig svært at tillægge det en positiv betydning. Men det, der humlende, det der er i den her, når jeg snakker med de unge mennesker om, det er, at jo flere gange vi øver os i at gøre det her, jo mere robuste bliver vi, når vi står i situationer, som virker truende eller virker stressende på os. Og der er jo altid en go-to-betydning, man kan tage. Og det er den, der hedder nå. Eller pyt. Og den er jeg helt sikker på, at der er rigtig mange, der i forvejen bruger, når de snakker med børnene. Brug nu den der pyt-knap. Eller nå-knappen. Men det var den her fredagsvideo. Hvis I tænker, I har brug for sådan lige at snakke lidt om det, eller kunne bruge det i forhold til de klasser, I har med at gøre, så siger I bare til. Nu er det ud og nyde det rigtig, rigtig fede vejr i weekenden. Jeg har hørt, at Danmark skulle være det sted i Europa med det allerbedste vejr i den her weekend. Så der er ikke nogen undskyldning for ikke at skulle ud og få lidt farve og kulør i kinderne. Og blæsvejret, det skulle heldigvis være forbi. God weekend.